Jeg skal så gennemgå opgave 3 og 4 i eksamensudgaven omkring differentialregning. Og i opgave 3a får vi til stillet en opgave, at vi skal beskrive funktionens monotoniforhold ved aflæsning på figur 3. Figur 3 er den, der er herovre, og ved den linje, jeg har kaldt x, som altså er sort, som altså er den her sorte, den her linje, der er en sort blok, har sagt en aftagende, fordi den bevæger sig ned mod x-aksen. Den går også for et minus og ned mod 0. Så er sådan en aftagende. Og den røde linje, den ved siden af, i den røde boks, har sagt, at den er stigende, fordi den bevæger sig opad imod x-aksen. Den grå har sagt, at den er aftagende. Og så er der den lille her nede, som jeg har kaldt for, jeg har sagt, at den er voksende, fordi den bevæger sig op imod x-aksen. Så har den grønne linje, som er den her, der ligger sådan en røde linje, den har sagt, at den er aftagende, fordi den bevæger sig væk fra x-aksen og nedad. Så er der den pinke linje, den har sagt, at den er voksende, fordi den bevæger sig opad. Altså den stiger i forhold til dens y-værdi. Og så er der den blå linje, den er sidst hernede, som jeg har sagt, den er aftagende, fordi den bevæger sig væk fra x-aksen og får altså en lavere y-værdi. Så er det så 3b, hvor vi skal redefælde graf, der viser f-mærke for afledende funktion f. Og der er så fundet frem til den, der hedder 2, og det er den her. Og det har jeg sagt ud fra det princip, at når f-mærke er større end 0, så stiger den, og når f-mærke er mindre end 0, så falder den, og det passer ret godt i forhold til de her linjer, som vi har fået, de her monotoniforhold, vi forklarede tidligere, hvor vi kan se, at når den sorte, der er fx, eller f-mærke x større end 0, og det viser den også på den her obligatoren, og det her princip afspejler sig også ved restenlinjerne i forhold til monotoniforholdet for de farvelinjer ved opgave A. Så dermed vil jeg sige, at der er tale om figur 2. Og så har vi så opgave 4, og opgave 4, sådan en indledningsbrudtekst, er et spær til en tagkonstruktion ser ud som på figur 7, alle mål er angivet i meter. Og der er så tale om denne her tegning, og vi ser her ved opgave A, der skal bestemme hældningen for tangenten i A. Og det vi ved på forhånd, det er, at der er en vinkel i den her A, som er på 10 grader, og samtidig kender vi så delta y, og vi kender så også delta x, så dermed kan vi sige, at så kan vi bruge tangent, hvor vi så vil sige tan til vinklen A, 10 grader, lige med 0,176, og det har jeg også sagt, at hældning for tangent er dermed fastslået som 0,176. Og det kan vi simpelthen bestemme ud fra det princip, at vi kender delta x og delta y. Og i opgave 4b får vi opgaven at vise, at parablen i det angivede koordinatsystem nærmest har ligningen fx, er defineret som minus 0,038 x i anden plus 0,176 x plus 5. Og vi kender allerede vores c-værdi på forhånd, da vi ved, at der er tale om en skæring i y-aksen ved 5. Så det har vi allerede fastslået, at vores c-værdi er 5. Og b-værdien kan vi få fastslået ved at differentiere parablens forskrift, altså ax i anden plus bx plus c,
og den bliver altså differentieret til 2 gange a gange b plus b. Og så når vi sætter f mærke x lige med 0, det er så lige med b. Så dermed kan vi finde ud af, at tangenthældningen for b er lige med 0,176. Og der har vi taget brug af den opgave, som vi lavede før. Og så har jeg så sat de værdier, vi kender, ind i en solgblok, og så har jeg angivet den ukendte a for 1, og så har vi vores x1 og x2 koordinater, som er 0 og 3. 0 og 9. Og så har jeg så sagt ved vores constraints lagt 2 ligninger op, som hedder a gange x1 i anden plus bx1 plus c lige med 5, fordi det er vores y-værdier for de 2 punkter, vi kender. Og ved den anden, der er jeg sagt ved 3,5. Og så har jeg så sagt find a, b og c, og der har jeg fundet ud af, at a's værdi er lige med minus 0,038, vores b-værdi er 0,176, og vores c er 5. Og udover at have brugt en solveblok, kunne vi også have direkte solvet a, i stedet for at lave en solveblok, fordi vi har kun en ubekendt reelt set. Så på den måde har vi fået fastslået, at den her funktionsskrift, som vi fik givet i starten af opgaven, passer til det parablen, som er angivet i koordinatsystemet. Godt, og så har vi så en opgave 4C, hvor vi skal bestemme højden h af huset, og den højde, der taler om, at den, som er her, som går lidt over 5, set på, eller den topper lidt over 5, cirka. Og jeg har regnet opgaven ud på den her måde, at jeg først har fået defineret en fx, som vi fik defineret i sidste opgave. Og så fandt jeg f-mærke af x'et, som er lige med 2 gange minus 0,038x plus 0,176. Og så angav jeg, at x'et skulle være lige med 0 i den her differentierede ligning, så 2 gange minus 0,038x plus 176, så solvede vi x, og det gav, at værdien for x skal være 2,31578 cirka. Og så kunne vi sætte den fundne x-værdi ind på x's plads ved vores originale parabelligning, som ses øverst her. Og der fandt vi så ud af, at højden for h ligger på omkring 5,2, og det passer også forholdsvis godt i forhold til, hvad der blev afbildet på figur 7. Og bare for en lille bemærkning, så sætter vi x lige med 0, fordi så finder vi toppunktet i den differentierede ligning. Godt, og så skal jeg så til opgave 4D, hvor vi skal bestemme et funktionsfortryk, der beskriver den lodrette afstand mellem spærrehovedet og spærrefoden. Og der er så smidt 2 forskrifter ind, altså de samme for udtryk for parablen, og så har jeg angivet nogle x1 og x2 og y1 og y2 værdier ind, fordi så kunne vi finde hældningen for den her linje, som er med til at danne spærrefoden. Så altså vi brugte formen delta y divideret med delta x, og der fandt ud af, at hældningen for linjen G er lige med minus 0,167. Så vi ved, at gx, det er en ret linje,
den her, som går ret nedad, altså lineært nedad, som ikke er parablen. Øhm, så det har vi givet udtrykket gx, defineret som ag, altså hældning, som vi fandt før, gang x, og så plus y1, som er skæring i y-aksen. Og så har vi så den tidligere forskrift for selve parabeldelen, og så kan vi finde funktionsudtrykket, der hedder som hedder lx, er defineret som fx minus gx. Og det er en del af afstandsformlen, som siger, at man finder afstanden mellem to y-koordinater ved at sige det ene y minus det andet y. Og så er vi kommet til sidste delopgave af opgave 4, som er 4e, hvor vi skal bestemme den største lodrette afstand mellem spærhoved og spærfod. Og til at starte med, så valgte jeg at differentiere L af x ved at bruge en af de her operators i MatCat, hvor man siger d divideret med dx lx, og så viser den, hvad den differentierede udtryk er. Og så blev jeg så fandt ud af, hvad x maksimum kan være, altså maksimumslinjen for x kunne være, ved at sige L differentieret med x lige med 0, og så bliver x, og det kommer frem til, at det vil være 4,508 cirka. Og så efterfølgende kunne jeg så sætte den her fundne x-værdi ind på vores lx-formel, så den kommer til at hedde lx. Lx er maksimum lige med 0,773. Så der har jeg fundet ud af, at den største afstand mellem en spærrefod og et spærrehoved ligger på 0,773 meter. Og det er dermed den her gennemgang af de her to opgaver. Og så skulle vi også lige lave en løs opgave 4b, hvor vi vil gøre det i hånden. Og først og fremmest så skal vi finde de her samme værdier her igen. Og der kender vi jo der kendte vi jo forhånd c-værdien, og den lå på 5. Og b-værdien fandt vi ud af, kan vi finde ud af ved hånden ved igen at sætte f mærke x lige med 0, for at finde hældning i for den her tangent. Og så finder vi a ved at finde en af de her nu skal jeg tænke om en af de her y-værdier, og så at vi 3,5 ind, lige med a gange 9 anden, som er den tilhørende x-værdi, plus b gange 9 gange c. Og så begyndte vi at prøvede vi at isolere 9, hvor vi først fik rykket b gange 9 gange c over på den anden side af lighedstegn, som kommer til at hedde 3,9 minus b gange 9 minus c. Og så og det er så lige med a gange 9 anden. Og så for at isolere a helt, så dividerede jeg 9 i anden på den ene side af lighedstegn og også på den anden. Så vi fik udtryk, der hedder 3,5 minus 3,5 minus b gange 9 minus c. Divideret med 9 anden lige med a. Og dermed finder vi ud af, hvordan vi finder a-værdien uden at bruge en solblok eller bruge solvx. Så på den måde, ved at isolere a, har vi fundet både en a's værdi og vi bestemt b-værdien ved at sætte f-mærke lige med 0. Og vores c-værdi har vi aflæst ved koordinatsystemet. Og på den måde gør man det. Tak fordi du så med.